Hold den! Kom nu, Matti! Løbe, Matti! Kom nu, hjemme! Godt, Matt! Godt det der! Er du okay? Super. Kom så, Mikkel, op og hjælpe dem lidt. Det må du. Se ham nu, kom så. Matti, det skal gå lidt hurtigere. Mikkel, Mads, kom nu, Mikkel. For helvede, der går tid til fast. Kom nu, Mikkel. Videre, Mikkel. Op og hjælp ham!